Jamen, jeg er træt. Det er ikke nogen hemmelighed. Mine stænger kan godt mærke, at det er længe siden, at jeg har spillet 90 minutter. Og nu har det jo været lidt et forløb, hvor det har været meget skadespladet. Så det er klart, at kroppen er måske ikke 100% endnu, men det var et skridt i den rigtige retning, og det er det, jeg sådan ligesom hæfter mig væk. Og det er selvfølgelig dejligt at spille 90 igen. Det er det, jeg træner for. Det var bare fedt. Det synes jeg, det er svært at sige, ikke? Altså, jeg føler egentlig, at jeg var okay venner med bolden. Det er mere, hvad skal man sige, der mangler lidt timing og lidt forståelse i forhold til med- og modspillere, ikke? I og med, at jeg ikke har spillet så meget for klubben, jamen så er det klart, at de relationer, vi indbyrdes burde have på holdet, de sad ikke helt i skabet, og det samme gør sig gældende med mine løb. Jeg følte, jeg godt kunne komme noget mere i boksen, og også få bolden på nogle flere steder, hvor jeg kunne blive farlig. Og det er noget, der kommer, så det er jeg ikke så utryg ved. Men det, jeg hæfter mig med, som sagt, det var, at jeg fik 90 minutter, og bentøjet holdt, og det er jeg glad for. Og det er jo fint. Det har jeg været vant til fra nogle af de andre klubber, jeg har spillet i. Jeg synes, det er en god måde at gøre det på. Det der med at have en 4 timer lang bustur i benene på kampdagen, det tror jeg er fysisk, hvad skal man sige, udmattende, og det at man gør det dagen inden, jamen det synes jeg synes det er en god måde at gøre det på. Det er professionelt, og det er den måde vi skal sigte mod, ikke? Så jeg synes det er super. Ja, altså jeg synes det er jo noget, det vi også har snakket om. Altså vi Når vi spiller vores bedste fodbold, jamen så spiller vi også det bedste fodbold i rækken. Det tør jeg godt lægge hovedet på blokken og sige, og vi spiller det flotteste fodbold, vi spiller det mest, hvad skal man sige, angrebsive i fodbold. Der hvor det så halter lidt, og det er lidt, hvad skal man sige, det vi kæmper meget med internt, uden at skulle afsløre alt for mange interne strategier. Jamen det er, at i og med at vi angriber med så mange folk, jamen, Så skal vi være bedre til at hvad skal man sige, ligesom restforsvare. Det vil sige, at vi får nemmere at kreere chancer mod. Thisted har jo overordnet set vel halvanden chance i løbet af kampen, og det giver to mål. Lidt det samme gør sig gældende i Fredericia-kampen og Brabrand-kampen. Så man skal sige, de personlige fejl, der nogle gange ligger til bund for det, og placeringsfejl osv., det er noget, som vi skal have rettet. Og det er så sagt, for at komme tilbage til spørgsmålet, jamen så er det klart, at vi skal have 3 point. Vi spiller for at få 3 point hver evig eneste gang. Det synes jeg, vi er gode nok til, og klubbens ambition er jo at komme i Superligaen i 2020, så nu må vi også snart tage det ansvar på skuldrene og så sige, at jamen, så skal der også vindes nogle fodboldkampe, og om det så hedder Vendsyssel eller hvad det hedder, jamen, så succeskriteriet er stadig det samme, det er 3 point.